Tint. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. På besøg i dag. Det er anden gang, han er i Horsens, men første gang. Det var kun i posten for at snakke praktik omkring den her udstilling. Så vi har set frem til at kunne få hans oliebilleder. Vi har haft grafikken i 2 år, tror jeg, og vi har solgt rigtig mange af dem, faktisk. Og så synes vi, at tiden var moden til at prøve at skrive videre til hans oliebilleder. Hvis jeg lige skulle introducere Gang, så er han jo 41 år nu, og han er fra Mongoliet. Fra han var, ja, fra fødselen til han var 6 år gammel, og boede han med nomaderne. Hans familie var nomader. De flyttede rundt. Passede får og jætter, når jeg siger får og heste og lam og hvad man nu ellers passer der på stallerne. Men når man så bliver 7, så skal man jo til i skole, og så blev han sendt ind til urstanden, som jeg har glemt, hvad hedder. Men der var han så fra, altså med, i skoletiden, og så frem til han var 20 år, og han gik i det, der måske hedder folkeskolen, og begyndte at studere kunst. Så havde han en onkel, som var flyttet til Tyskland og Schweiz området, og det gik så sådan, at han fik ham taget med til Tyskland. Og så begyndte han at gå på det tyske kunstakademi i Berlin, og er uddannet derfra. Og der så han mødte en kvinde, som jo tit gør, så boede i Tyskland, og så blev han jo hængende der. Og han har fået 2 børn, som bor nu nede i Münster. Hans motivverden, den svinger jo fra, at vi nede i den anden ende ser noget med heste. Og det kunne jo være hans tidlige leveår på sletterne. Der er et billede med, der hedder, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder, men det, man ser 2 heste, en lille dreng på en hest, der kigger, hesten kigger ikke, hvad det gør drengen. Det er ham selv, et selvportræt fra dengang, han var mindre. Han elsker de der lange blik, man har ud over sletterne. Det er jo sådan, at Mongoliet er 3 gange større end Tyskland. Der bor 3 millioner mennesker kun, og den 1 million bor i hovedstaden. Så når man tager ud på sletterne, så er man forholdsvis alene. Man kan være forholdsvis alene. Og det der lange blik, det har han fundet op ved Vesterhavet. Eller ved havet i det hele taget, men specielt ved det, han kalder Nordsee. Så nogle af hestebillederne, der ser man så ligesom den der blå baggrund. Og det er jo fordi, han har sådan en længsel efter de der lange blik ud. Og det elsker han der. I mange af billederne, der ser vi en person. Det kunne være her, det er fra New York, jo. En person, der sidder deroppe, men nede i, og ved jeg ikke lige helt, hvorfor der er en vandpyt på spidskrabber, måske på gulvet der, men det kan jo være, det er en vandskade. Men i hvert fald nede i spejlingen, der ser man, at den person, der sidder og kigger ud af vinduet, sidder sammen med en bil. Og for ham betyder det måske et eller andet, som ikke betyder det samme for mig og for jer. Men som man siger, vi har alle sammen et bevidst jeg, sådan meget faktuelt. Jeg står her, og jeg kender min verden, men når jeg lægger mig til at sove, så er jeg jo åben for drømmene og kan leve i en anden verden. Alt kan lade sig gøre i drømmene. Jeg kan have det liv, som ikke nødvendigvis er, at man ikke har et godt liv, men man kan godt have et andet liv, mens man drømmer. Man kunne måske også drømme om, at man havde en søster, der var død, at hun pludselig er tilbage igen, eller en kæreste, man har haft, der er tilbage, eller en, man aldrig har haft, der pludselig er der. Man kan have 2 virkeligheder, og det er meget den, han ligesom arbejder med. Og som jeg siger, folk kan jo lægge det i det billede, som de vil, som han har stillet op. Det betyder et for ham, og kan betyde noget andet for andre. Men det er også et hip for ham til hans kulturforskel, altså hvor han også ligesom lever i 2 verdener. Han er en gang om året tilbage hos familien i Mongoliet. Og den der verden, som er der, er meget ulig i den verden, han lever i Tyskland. Så man kan overføre fuldstændig ligesom man vil. Ned i hesteafdelingen, der er blandt andet en gruppe af heste, hvor man ser sådan en lille føl i midten. Og det er faktisk ham selv, siger han. Fordi de levede jo blandt hestene til at starte med, og så har han symboliseret sin familie. Han har peget hans bedstemor ud, hans onkel osv. ned i hestebilledet. Så for dem, der ligesom lever på sletterne, og jeg lige vil sige fra dag til dag,
det bliver sådan en romantisk forestilling, men han fortæller, at de har også chips og andre gode ting og sager.